dejligt, men nu må snart være tid til en tur op i køkkenet. Ja, jeg er også hundesulten. Jamen far, du kan du lige tage og styre dig? Far, altså, det var klart. Puha jo, og det lugter af gammel ost. Jeg kan godt møde op og gik på taghjemmene. Ja, de er sikkert i gang med julebag. Ja, og så ryger der helt sikkert en krumme. Havregrødspuder, pebernødder, brunkager, jødekager, klein. Jeg snakker med katten. Hvad bliver det til? Hej med jer. Hej Julia, Nis, familien ser. Tak, men der er dårlig mød. Nå, da der siger fra. Jo, altså, Malte, Mia og Camilla siger, at juleglæden er væk. Og at bedstefar er blevet syg, så der bliver nok ingen jul i år. Hvad siger du? Hvor er det surt. Hvad så med den julebag? Der bliver nok heller en julebag. Ingen julebag! Nej, ingen julebag. Og jeg som elsker kage. Hvad er det helt præcis, der bliver væk? Det er juleglæden for fjern. Jamen, hvad er juleglæden for en? Juleglæden så er en meget stor blank rundt ting, som menneskerne kan få i andre. Nå, så det har jeg godt set, mens det går rundt med. Vi kan da hurtigt finde så det her juleglæde. Ja, selvfølgelig kan vi det. Jeg kan komme ind alle vejen. Jamen, hvad venter vi så på? Ja, hvad venter I så på? Ud at både at kigge og højt og lavt. Ja, men vi er aldrig, hvor hende Tante Agnete finder på at lægge sine ting. Kom så alle sammen, lad os finde en juleklæde. Du skal tage baggangen her, hvor katten ligger vist til lur. Og vent lidt alle sammen. I må ikke glemme lidt krummer til gamle far.